vi. Og det er spasservideoen af de to brødre. Og det er nummer 1. Kom så, vi skal ud på eventyr. Nu, kom så min gode ven. Men jeg skal lige på toilet. Jeg skal også på toilettet. Nu er jeg færdig, tror jeg. Vi lader lidt stavre. Det er lige stavre, så. Det er lige her. Det er min skider. Jeg er død. Nu er jeg død. Tråd. Jeg tror, jeg skal tisse. Skal du godt til Troels? Jeg må få noget privatliv. Nå, hvor blev de to drenge af? Helt seriøst, hvor blev de af? Hvor fanden blev de af? Sådan. Det var sgu dejligt lige. Hvad? Det var sgu lige dejligt. Josh han er lige rigtig på toilet. Så du Jamen, så spænd lige min bøvser. Så skal vi lige lege Star Wars. Hey, ikke lade Star Wars med. Nej. Det er lige Star Wars. Kom, Troels. Hvor er du henne? Kom i går, lege. Troels, deroppe! Det er dejligt. Det er så dejligt. Det er så dejligt at pisse. Så en champion ikke her. Ej, undskyld. Og dig, Troels. Det er ikke også. Det er stærkt også dig, du. Det er lidt nogle vej. Se derovre. Der er små møgunger, der står også. Der er bold. Det var da utroligt. Kom, Troels. Skal vi gå og lege sandkast? Hylde vores bukser op på sand. Der er et bedste fra en stol. Nå, sejl. Michael. Det er sjovt at lege. Ej, det er faktisk lidt psykopatisk at gå her med to psykopater. Det er vi psykopater. Hvad? Jeg er nødt til at holde. Hey, Joyce! Nu er vi gode venner.
er det. Okay. Kom så, Josh. Vi går jo til noget specielt nu. Du kan til. Nå, Josh, er det ikke tid til at tage dine piller? Sådan. Mig, Josh. Ja, jeg mener, Jens. Jeg håber. Vi går til sådan noget dans. Nej, det må du ikke. Okay, det her. Jeg tror, vi siger tak for i dag, du. Okay, vi ses.